denne øvelse anvendes en øvelsesstige eller lignende, som kan lave små mellemrum. Der er fokus på koordination og rytme. I den første variant skal spillerne let på tå løbe og trippe igennem mellemrummene. Man kan variere imellem, at det kun er den ene fod, til at det er begge fødder, som skal røre mellemrummene. Her laves samme bevægelse sidelæns. Sørg for, at spillerne gør det til begge sider. Her løber spillerne sidelæns ind og ud mellem stigen. 2 trip inde og 2 trip ude. Vær opmærksom på, at det gøres på tæerne, og at spillerne får en rytme i det. Sørg igen for at gøre det til begge sider. Her bliver det lidt sværere ved, at spillerne nu skal lave sidestep på et ben, mens at de bevæger sig fremad. Lad eventuelt spillerne gøre det langsomt til at begynde med. Her i den sidste variant krydser spillerne benene samtidig med, at de bevæger sig ud og ind mellem stigen. Giv igen spillerne tid til at gøre det langsomt til at starte med, så de får tid til at lave bevægelserne rigtigt. Find selv på flere bevægelser over, imellem eller rundt om stigen. Lad eventuelt spillerne selv finde på bevægelser og rytmer.